Vi er klar. Leonardo da Vinci, han boede i Firenze, og han var jo som sagt maler og arkitekt og en masse andre kvaliteter, han havde også. Og han flyttede så lidt frem og tilbage mellem Milano og Firenze på grund af en masse årsager. Det var noget med, at Firenze den blev overtaget, som er nævnt. Så flyttede han sgu lige. Det var ikke ham. Jo, det var det. Og på samme tid, der var der også krig mellem Siena og Firenze. Og det gik så tydeligvis bedst for Siena. Så de høje hoveder i Firenze, de spurgte Leonardo til hjælp. Og han opfandt så en masse maskiner, der kunne stoppe Sienas havne. Det var sådan vand, et eller andet. Så krigen vendte til Firenzes fordel. Så han var en meget elsket herre i byen. Og stor mand også. Rigtig stor. Ikke stor, men stor. Og det var så også, han malte hans kendte værker, det er jo blandt andet Mona Lisa. Og så den der vitruvianske mand, hvor han står den der, ja, helt nøgen. Og han har malet Mona Lisa. Kunne han have gjort. Det kunne han have gjort, ja. Han havde i hvert fald skillet til. Han var med i den så. Da han er der. Han var Mona Lisa. Det er den, du siger, at det er var det ham? Nå, okay. Nå, men og så den franske konge, han fik ham flyttet til Frankrig på grund af, at han havde en masse rivaler, blandt andet nogle andre kunstnere, som ikke rigtig brød sig om ham, fordi han var genial. Så han flyttede til Frankrig, hvor han også døde, og han fik sit eget slot af den franske konge. Og ja, han døde. Ej, så det var det. Godt klart, Pepper! Du bliver stadig godt sted. Altså. Daniel, hvorfor står du her ved den her sten? Hvorfor ikke? Det var jo blandt andet fordi, at han efterforskede med det flyvning der. Hvor han lige sendte sine tjener ud over. Var den ikke? Og så var det sikkert en eller anden minde til ham. Ja. Om at han var med til at opfinde, eller starten på at opfinde flyvemaskinen og helikopteren. Du er assistent. Ja. Nej. Det vides sikkert. Ja. Ej, det gjorde han vel. Det virker vel ikke første gang, så han døde da. Legenden siger faktisk, at assistenten han nåede helt ned til den plads, hvor bussen stoppede, før han crashede, og der er ikke rigtig nogen, der ved, om han overlevede. Fordi det er ikke vigtigt. Det er i hvert fald på et tidspunkt. Det er sjovt.